Jeg hedder Jørgen og har Jørgens Bikinstation som ejer. Vi blev gazellevirksomhed i 2014 og 2015. Jeg har aldrig nogensinde kommet derop, hvis jeg er på grund af mit folk, fordi det er dem, der er med til at bære det sidste ende. De største udfordringer er at have det rigtige kapacitet til mine kunder. Jo større landbrug bliver i dag, jo vis volumen skal vi op i. Det er vigtigt, at ens samarbejdspartner angående finansiering ved, hvad ens butik egentlig indeholder, og hvad vi har brug for at holde kørende fremadrettet. Så man bruger og udnytter hinanden til at komme videre. Du kan bare ringe, og så hvis du har et eller andet udfordring, så får du en ærlig svar den anden vej. Frihed og råderum betyder utrolig meget i min forretning, sådan at jeg ved, at hvis jeg har antal penge at bruge, så kan jeg bare gå ud og købe det, og det grejs, som jeg mangler internt. Det er alt afgørende maskinstation er hurtig omstilling.